Hej, og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil snakke lidt om, hvorfor er man utro. Utroskab, det er jo et ret komplekst fænomen, og der er mange forskellige faktorer, der kan føre til, at en person er utro og bryder tilliden i et parforhold. Og det er vigtigt at forstå, at utroskab sjældent er et resultat af én enkelt årsag, men det er snarere et komplekst samspil af følelser og behov og omstændigheder, der kan føre til, at en person i et parforhold træder uden for parforholdet. Mens utroskab kan være meget smertefuldt for den partner, der bliver forrådt, er det også oftest et udtryk for, at der er problemer i parforholdet, som ikke er blevet adresseret, eller individuelle udfordringer, som man ikke har fået løst. Og igen, det er vigtigt at sige, at nu nævner jeg nogle ting her, som kan være årsagen til utroskab, eller i hvert fald være en del af årsagen, men igen, husk, det er meget komplekst. Jeg hedder Henrik Hansen, jeg er pædagog og psykoterapeut og parterapeut, og arbejder med par, hvor der også er utroskab involveret. En af de mest almindelige årsager til utroskab, det er følelsesmæssig utilfredshed i parforholdet. Altså når en partner føler sig overset eller uværdiggjort eller følelsesmæssigt afkoblet fra den anden, så kan de begynde at søge efter bekræftelse og opmærksomhed fra en anden person. Og i de her tilfælde er det ofte ikke nødvendigvis et udtryk for, at personen ikke elsker deres partner, men mere et behov for at få udfyldt noget følelsesmæssigt, som ikke er blevet mødt i deres nuværende parforhold. Mangel på kommunikation spiller også en væsentlig rolle i forhold til utroskab. Når par ikke deler deres følelser eller bekymringer eller behov, så kan det føre til, at den ene part føler sig følelsesmæssigt distanceret eller ikke set. Og i stedet for at tale åbent om den utilfredshed, der er, så søger de måske et alternativ. Et alternativ, hvor de føler sig mere set og mere hørt og mere værdsat. Og på den måde, så kan utroskab blive et symptom på manglende åbenhed i parforholdet, og der mangler også en evne til at adressere de problemer og udfordringer, hvad især måtte have i parforholdet. En anden vigtig faktor i forhold til utroskab, det kan være seksuel utilfredshed. Altså hvis en person føler, at deres seksuelle behov ikke bliver opfyldt i parforholdet, så kan de føle sig fristet til at finde tilfredsstillelse et andet sted. Seksuel afvisning eller mangel på intimitet, det kan skabe en følelse af frustration og en følelse af ensomhed. Og det kan føre til, at man kigger ud af og søger en anden partner, der ligesom kan tilbyde den ønskede seksuelle opfyldelse, som man går og savner. I nogle tilfælde så kan utroskab også være et resultat af, at man ikke føler sig sexet eller attraktiv i sit nuværende parforhold, hvilket kan få en person til at søge bekræftelse et andet sted. Så er der noget omkring lavt selvværd, altså personlige, hvad skal vi kalde det, usikkerhed eller lavt selvværd, kan også være en faktor, der driver en person til utroskab. Altså når en person føler sig usikker på sig selv, eller ikke føler sig elsket eller værdsat, så kan man være tilbøjelig til at søge opmærksomhed fra andre, for at få bekræftet sin egen værdi. Og det kan også være et tegn på, at personen ikke har de nødvendige følelsesmæssige redskaber til at håndtere den usikkerhed på en sund måde. Og derfor så søger de et hurtigt, hvad skal vi kalde det, fix i form af en anden relation. Og den sidste ting, jeg har taget med her, det er, at slutningen på et parforhold kan også føre til utroskab, hvor den ene part er følelsesmæssigt frakoblet, men stadig fysisk til stede. Og i de tilfælde, der kan den utro handling være et resultat af manglende vilje til at afslutte forholdet, eller en
flugt fra de vanskelige følelser, der er forbundet med, at et forhold er i opbrud. Så i stedet for at tage ansvar og afslutte forholdet på en god og ordentlig måde, så søger man trøst og bekræftelse i en ny relation. Det er vigtigt at sige, at utroskab, uanset hvorfor, er jo aldrig en acceptabel løsning på de udfordringer, der er i et forhold. Men det er vigtigt at forstå, at det ofte er tegn på dybere uløste problemer i parforholdet. Og for at undgå utroskab er det nødvendigt at have åbne og ærlige samtaler om følelser, om behov, om forventninger. Og jeg tænker, det er igennem kommunikation og gensidig respekt, at man kan sikre, at begge parter føler sig værdsatte og bliver fyldt op. Og det er kærlighed eller intimitet og kontakt, og det kan jo være med til at mindske risikoen for, at utroskab opstår. Har du spørgsmål, eller vil du booke en tid til individuel terapi eller parterapi, så kan du fange mig på mobil eller på mail, eller se mere på min hjemmeside, hvor du kan booke online. Tak fordi du lyttede med.